Så er det blevet tid til de mest spændende Star Wars nyheder her i uge 15, og der er masser at tage fat på her i tiden efter Star Wars Celebration, både angående de kommende serier og film. Ugens nyheder er som altid præsenteret i samarbejde med Star Wars Fanklub Danmark, et kæmpe online forum på Facebook for alle os Star Wars nørder. Spænd sikkerhedsselen og gør jer klar til hoppet ind i hyperspace. Velkommen til Star Wars Nørd, jeres Star Wars univers på dansk. Hello there. Vi starter denne uge i filmuniverset, og som vi lærte i sidste uge, er der tre nye film på vej. En sat i The Dawn of the Jedi-tiden, der udforsker tilblivelsen af de første Jedi, instrueret af James Mangold. En sat i Den Nye Republik-tiden, instrueret af Dave Filoni. Og så den sidste sat i The New Jedi Order-tiden, 15 år efter den nye trilogi, instrueret af Shamin Obeid-Chinoy. Siden Celebration er der kommet et par opdateringer vedrørende den sidstnævnte film, der blandt andet kommer til at omhandle Daisy Ridleys karakter, Rey Palpatine, og hendes forsøg på at skabe en ny Jedi-orden. Mediet The Hollywood Reporter er filmen sat til at udkomme 19. december i 2025, altså 6 år efter den seneste film, Rise of Skywalker. Ifølge Kathleen Kennedy har filmen været under udvikling i et par år, og havde indtil for nyligt Damon Lindelof på som manuskriptforfatter. Han er dog nu blevet erstattet af Steven Knight, kendt fra serien Peaky Blinders. Jeg har tilladt mig at oversætte et citat fra Kathleen Kennedy vedrørende processen, der siger: "Vi har arbejdet på den her film i et par år. Vi nåede til et punkt, hvor vi har en fantastisk forfatter i Steven Knight, og vi vil sandsynligvis se et manuskript inden for de næste 6 uger, som vi har arbejdet på i ret lang tid, så vi er tæt på." Det tegner jo umiddelbart godt, men vi ved også fra de seneste år, at der desværre har været en del tumult omkring Star Wars film og annonceringer, der senere hen har vist sig ikke at blive til noget. I forhold til rækkefølgen på de tre kommende film, ser det ud som om, at vi får førnævnte film i 2025, efterfulgt Dave Filonis film i 2026 eller 2027, og til slut James Mangolds film i 2029. Kathleen Kennedy fortalte til Entertainment Weekly, at der fælles for alle tre film vil være den klassiske gyldne åbningstekst. Og Kathleen Kennedy åbnede også lidt op omkring Obi-Wan Kenobi-serien. Det er nu lidt over 11 måneder siden, at den længe ventede serie om Kenobi udkom på Disney+, hvor den blev det mest sete Star Wars show til dato. Efter sæsonafslutningen har der gået mange rygter om en sæson 2, og skuespilleren bag den populære karakter, Ewan McGregor, har flere gange udtalt, at han hellere end gerne vil medvirke i en sæson 2. I et interview med Variety måtte Kathleen Kennedy desværre afsløre, at der på nuværende tidspunkt ikke er planer om at producere sæson 2, men at hun aldrig siger aldrig. Og jeg citerer: "Det er ikke i aktiv udvikling, men jeg siger aldrig aldrig, fordi der er altid muligheden." Showet blev så godt modtaget, og Deborah Chow gjorde et spektakulært stykke arbejde. Ewan McGregor vil virkelig gerne lave en sæson 2, men alle er fuldt optaget med det, vi laver lige nu, som du kan se, hvad vi viste her ved Celebration. Måske vi vil vende vores opmærksomhed tilbage til det igen på et senere tidspunkt. Citat slut. Så vi kan altså konkludere, at Lucasfilm bestemt ikke er lukket for ideen, men de har simpelthen for travlt med de andre projekter pt. Vi har i ugens løb også fået en trailer til Star Wars Visions sæson 2, der allerede udkommer den 4. maj i år. Visions er en bunke af små animerede Star Wars kortfilm, der alle bliver produceret af forskellige animationsstudier fra hele verdenen. Det er naturligvis ikke canon-materiale, men de bygger alle på grundelementerne fra Star Wars. Næste sæson huser blandt andet de populære studios Studio Mir, 88 Pictures, Studio La Cachette og Aardman. Visions er dog ikke det eneste animerede projekt, der fik en opdatering i ugens løb. Dave Filoni afslørede til Star Wars Celebration i et panel for 15 års jubilæet for Clone Wars-serien, at den populære serie Tales of the Jedi også får en sæson 2. Han sagde, at han hyggede sig gevaldigt med sæson 1, så han blev nødt til at lave noget mere. Flere detaljer end det har vi desværre ikke fået på nuværende tidspunkt. Men vi er ikke helt færdige med de animerede projekter, for Bad Batch sæson 3 er også blevet bekræftet som værende i produktion, og sæsonen udkommer på et senere tidspunkt næste år 2024. Det bliver dog også den sidste sæson i serien, der forventes at konkludere plottet omkring Mount Tantis og gruppen af defekte kloner. Sæson 2 af den animerede serie sluttet for et par uger tilbage den 29. marts, og I kan selvfølgelig se mine gennemgange af hver eneste episode her på kanalen. Jeg gennemgår naturligvis også den igangværende live-action-serie om The Mandalorian, der i den her uge udgav næstsidste episode i sæson 3. En af de bedste i sæsonen, der gav os et indblik i Imperiets skyggerød, Moff Gideons tilbagekomst og et kæmpe twist på Mandalore, som vores helte forsøgte at generobre i ugens episode. I kan finde min gennemgang af episoden ved at trykke her, eller finde den i infopanelet under videoen. På onsdag er det sæsonfinalen, og i den forbindelse har Dave Filoni kommenteret på, hvad vi kan forvente i et interview med The Collider. Ifølge Filoni vil sidste episode få fans til at heppe og give dem masser at spekulere på. Han håber på, at fansene virkelig tager godt imod episoden og siger også, og jeg citerer: "De vil have meget at tage ind, og jeg tror, at med enhver god afslutning er der et øjeblik, hvor du er midt i det og jubler og føler dig tilfreds, men så er der også en lille smule efter det, hvor du tænker tilbage på alle de ting, der skete. Måske begynder du at sætte tingene sammen på en anderledes måde, og du indser, at det er en afslutning, men der er andre ting, der sker derude i galaksen, som du nu ved mere om." Citat slut. Vi får naturligvis et bedre overblik, når sidste episode i sæsonen udkommer nu på onsdag den 19. april. Og her til slut lidt opdateringer om Ahsoka-serien, der fik en fantastisk trailer til Celebration. Og hvis ikke du har set min gennemgang af den endnu, så kan du finde den ved at trykke på linket her, eller finde den i infopanelet under videoen. Det er tidligere blevet rapporteret, at Ahsoka kun vil få produceret en enkelt sæson, men ifølge The Hollywood Reporter afhænger seriens fortsættelse af seer
seertal og popularitet. Hvis første sæson klarer sig godt, kan vi sagtens se flere sæsoner med den populære karakter, hvilket Rosario Dawson, skuespillerinden bag Ahsoka, også hintede til Star Wars Celebration i sidste uge. Endnu en skuespiller er i øvrigt også bekræftet som en del af castet. Denne gang er det skuespilleren Wes Chatham, der blandt andet er kendt for sine roller i The Expanse, The Hunger Games og Tenet. Wes Chatham skal angiveligt spille en ny karakter ved navn Captain Enoch, der beskrives som Thrones højre hånd i serien. Serien udkommer allerede til august i år, og I kan bande på, at jeg glæder mig. Det var de største nyheder fra Star Wars i den her uge. Videoen blev som altid præsenteret af mig, Star Wars Nerd, i samarbejde med Star Wars Fanklub Danmark, som I kan besøge via linket her i beskrivelsen under videoen. Det var alt for den her gang. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses i næste video, og indtil da, may the force be with you.